alle sammen. Nu har jeg jo nødt til at tænke på at lave sådan en månedens favoritter. Og vi er jo lige gået ind i en ny måned, så derfor tænker jeg, at jeg vil lave en for august måned. Og det kan være med nogle af de ting, jeg har brugt meget, eller nogle af de ting, jeg har købt, som jeg er enormt glad for. Eller noget i den stil. Og det er alt lige fra plejeprodukter til foder til udstyr. Så ja, okay. Det første, jeg viser, det er den her Dream Coat. Og den har jeg faktisk brugt en hel af sidste måned, og jeg er enormt glad for den, og den lugter rigtig, rigtig frisk, og fungerer både til man og hale, og den fungerer også til simpelthen resten af kroppen, og den er jeg enormt glad for, og bruger den altid hver dag. Okay, det næste jeg viste, det er faktisk den her hud, som jeg har købt i Helle Sidefyr. Til 50%. Hver eneste gang jeg rider sur, og det faktisk har været varmt her, faktisk den her på, så det er den ikke irriterer Kaspers ører, som er alle de dyr, der sidder i dem hele tiden, så den bruger jeg enormt meget, og den er allerede enormt beskidt. Så, men det er bare fordi, jeg er helt glad for, at jeg bruger den rigtig, rigtig tit, så det har været et rigtig godt køb. Det næste er mine ridestøvler. Yeah. Mine helt nye ridestøvler. Ikke så nye mere, men ja, de er nye. Fra Equipage. Og jeg har nemlig røde støvler, som faktisk normalt skal specielt syes, fordi jeg har rimelig tykke ben. men dem har de faktisk specielt syet. De er faktisk så store rent faktisk i læring, at jeg kunne passe dem, fordi der er sådan en lille stik her bag, hvis I kan se det. Og de er mega bløde, og de er mega gode, og de falder rigtig, rigtig hurtigt til, og har været enormt glad for dem allerede, og de bliver nok slidt op rimelig hurtigt. Yeah. Så vil jeg vise jer et springsæt, som jeg er enormt glad for, som jeg har brugt meget den her måned, men jeg vil lige om det her for HV Polo i farven som er ravt. Og der er til, og der er gamasher til. Oh, man kan se dem her. Sådan der. Og jeg elsker sådan den her farve. Jeg synes, det har været en rigtig sommerfarve, og ja, har brugt det rigtig meget, fordi jeg synes, det passer mega godt til Kasper. Jeg synes bare, det er usandsynligt fedt. Så vil jeg vise jer det her dækken, som er helt ting, jeg købte i Swedish Coach Show. Jeg har ikke brugt det endnu, fordi det har været for varmt, men jeg er bare så vild med det, fordi det synes, det er super fedt. Og det har sådan en her på foran. Og med logo fra Agassana. Bum bum. Og det var helt vildt billigt, hvordan faktisk jeg købte det sammen med en veninde deroppe, fordi vi skulle have det her, simpelthen vi kunne blive nødt til det. Så det glæder jeg mig helt meget til at bruge her, når det bliver lidt køligere. Og der er sådan en ringelukning på det. Helt af, så man ikke behøver at have det på, hvis det er. Og det synes jeg er super fedt. Så jeg glæder mig enormt til at bruge det her til efteråret. Okay, det sidste jeg vil vise jer som månedens favoritter, det er det her Lucerne, jeg har købt, der hedder Alpha A. Ja. Og det er simpelthen sådan noget Lucerne. Og så der har med melasse i, som det er, jeg giver Kasper, fordi han har været så tynd, så nu får han alt muligt ekstra, og jeg har været enormt glad for det her produkt. Og jeg fortsætter med at bruge det, har også brugt til nogle af mine andre heste med stor succes, det er jeg meget glad for, så ja. Så er der ikke meget andet at sige, at vi ses på et tidspunkt, og jeg håber, I nød at kigge med. Hej!